Og nu optager vi tampon nummer 2. Stille og roligt. Først den ene anden. Først, hvad snakker du om, man først den ene anden? Nej, man kan ikke se sådan. Prøv at se forskellen. Alle mennesker. Ej, nu får den helt ned. Okay. Bobler fandme. Og prøv at se, hvad man forestiller jer, at det er. Flot. Bip! Usensureret. Direkte. På DRL. Ej, der kommer altid sådan en. Jeg tænker, om tage den ud. Ingen kommentar. Og det er min hånd. Og det vil sige Nis hånd. Ej, er der bare åben munden? Og det var så slut for i dag. På gensyn. Farvel.